Hej Sara. Hej. Hej. Hvor sidder vi henne nu? Vi sidder nede i spisesalen. Hernede spiser vi alle vores måltider. Og i dag har vi lige sukket for Erik, som er fødselsdag. Okay. Må vi lige se, hvor det er, vi sidder? Ja. Er der plads til mange mennesker her? Ja. Hvad lavede vi i går aftes, Sara? I går aftes havde vi en rigtig stor koncert nede i det store telt, og det gik mega godt, og alle var bare ellevilde, specielt til sidst. Og så fik vi en brakse alle sammen, så det var super fedt. Det var godt. Var der mange mennesker? Ja, der var faktisk rigtig mange mennesker, så det var herrefedt. Har du spillet for så mange før? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, det har været en af de største koncerter, også fra det hjemme, tror jeg. Hvad spillede I til sidst? Vi spillede vores lille Satorosi, og vi fyrede den helt vildt af, en stor danse alle sammen, og det var bare, ja. Skide godt. Har det været en god tur indtil videre? Ja, det har været rigtig hyggeligt. Vi oplever en masse og har varmt, og spiller en masse god musik, og hører de andre, og det er bare sjovt. Det er godt. Kan du vinke hjem til Danmark? Hej.